Det er mig, der er Jeppe. Og jeg hedder Johan. Lynæs, det er jo en kravlegård til vandsport. Dels ligger den inde i en fjord, det vil sige, at den er meget beskyttet for hav og store bølger og ustabil vind. Så er der meget lavt, hvilket betyder, at skal det gå galt, så kan du altså stå på bunden, i stedet for at ligge og svømme et eller andet sted. Og udover det, så er vindchancerne rigtig, rigtig gode. Der er mulighed for vandsport stort set hver dag. Lynæs er en lille perle med sin krystalklare kystlinje ved Isefjordens udmunding, og den børnevenlige strand tiltrækker vandhunde i alle hastigheder. Det er et vandsportsmækker på den danske riviera, der på sin helt egen stille måde kan måle sig med eksotiske himmelstrøg som Hawaii og Cape Town. Og i de seneste år er en ny vild leg kommet til Lynæs: kitesurfing. Tvillingerne Jeppe og Johan Ingvarsen har boldret sig på bølgerne siden de var børn, og som professionelle kitesurfinstruktører slår de hver sommer dørene op for kurser og kitecamp i Lynæs backyard. Det bedste ved havet, det er helt sikkert, at det byder altid på noget nyt. Det er aldrig det samme. Kitesurfing er de seneste år blevet en rigtig, rigtig populær sport, fordi det er super let at lære, og udstyret fylder ikke så meget, som for eksempel windsurf har gjort. Det går bare meget hurtigere at lære det, at man skal ikke fise rundt i et halvt år, men man kommer op allerede fra dag 3 nærmest. Det fede ved kitesurf, det er friheden i det. Hvis man ikke er til at lægge hop, så kan man ligge og sejle op mod vinden, ligge og sejle kapsejlads mod hinanden. Hvis man ikke er til det, så kan man sejle bølger. Der er sådan en masse grene af det, som også gør, at der er ligesom noget, der henvender sig til enhver type. Sporten er både, hvad kan man sige, den er selvfølgelig lidt præget af herresiden, men man begynder at se flere og flere kvinder, der både kitesurfer og windsurf. Jeg synes, kulturen her i Lynæs, den er helt speciel. Folk hjælper hinanden hele vejen igennem, og man føler sig meget velkommen. Og så synes jeg, at det er rart at se her, at der er så mange kvinder, og ikke at det kun er mænd. Den alt overvejende grund til, at jeg gør det her, det er selvfølgelig måske lidt på grund af alderen. Det er noget, de unge mennesker de gør, og det vil jeg også kunne. Ja, men det var bare den udfordring, at nu har man kæmpet frem og tilbage flere gange. Man har gået med kiten, man har gået baglæns, man har gået med siden til. Så lige pludselig, så lykkes det bare. Man bliver jo trukket stille og roligt op i vandet og fik lov til at glide 20-25 meter hen over overfladen. Ej, det var super. Det var simpelthen så fedt. Jeg har helt klart planer om at vende tilbage til Lynæs. Hvis jeg skal give det stjerner, så vil de få de fleste stjerner, de overhovedet kunne få. Jeg synes, det er et fantastisk sted. Jeg kan da sagtens sige, at vi lever som vinden blæser. Det er jo sådan livsstilen er. Når forholdene er til det, så er det bare at klø på. Ellers så hygger man. Jeg tror, jeg har takket mor og far for, at vi flyttede til Hundested. At vokse op som barn heroppe, det er fantastisk. Når man lærer at bruge vandet, det er så de færreste, der lærer det fra en ung alder, men det gjorde vi heldigvis. Det har givet rigtig, rigtig meget, og det giver en helt anden tilgang til, hvordan man ligesom vokser op.